Men det er en rigtig god dag at slutte, men den startede faktisk ret skidt. Den startede ret skidt, fordi jeg havde egentlig besluttet mig for, at jeg gik ikke efter bare at komme i pengene, jeg gik efter at komme på finalebåden. Så jeg havde sådan lidt, jeg havde 76.000, og jeg havde ikke siddet og foldet mig til pengene. Men jeg kom ud og jeg drysser nogle chips og kommer ned i sådan 30-35.000, så jeg sidder sådan lidt og jeg havde Big Stack siddende bag ved mig, så der skulle ikke særlig meget til for, at de ville kalde mig, hvis jeg skubbede. Så jeg sad så lidt i et dilemma med, at skulle jeg sidde og folde mig til pengene, eller skulle jeg prøve at gå ud og fordoble op. Heldigvis så lykkedes det mig så at komme i pengene, og så gav jeg ellers bare fuld gas derfra. Så begynder det ligesom at gå slag i slag derfra? Ja, men det har været en rutsjebanetur for mig i dag, fordi at jeg kort tid efter, at vi kom i pengene, der var jeg overlignet og fik dobblet op igen, kom op i 80.000, men så ender jeg op i 190, men kommer til at lave en move på Helge, hvor han så uheldigvis sidder med s'erne, kommer ned i 70 igen, og så er det egentlig bare kørt sådan op og ned 140 og sådan. Men nu kan man sige, at dagen er jo endt på 382.000, så det er jo helt vildt. Vi har også set dig mange gange med følelserne ude på tøjet i dag, og der var specielt en enkelt hånd. Vil du prøve at fortælle om den? Ja, der må jeg indrømme, der var følelserne helt. Der troede jeg, at det lige stoppede et øjeblik. Jeg sidder small blind, og fyren ved siden af mig, der er på folde om til mig, og fyren i big blind er meget aggressiv spiller, og jeg sad med 140.000 og blinds af 5.000, 10.000, og jeg kigger ned 3-4. Instant all-in, tænker jeg bare, fordi det, altså, jeg var nødt til at ud og samle op, og jeg har været rigtig meget all-in i dag, hvor jeg ikke har vist op, hvor de har foldet. Og han går i boksen, og faktisk bliver Johar Helby kalder tid på ham, og han ender med at kalde med S4. Og det er jo lidt uheldigt, kan man sige, når jeg sidder med 3-4. Men jeg er altså bare så heldig at ramme en 3 her på floppet, og den holder hjem, og det er jo fantastisk, når sådan noget det holder. Så med 382 videre til i morgen, hvad er planen på i morgen? Nu skal jeg lige hjem og se strukturen en ekstra gang, og lige og kigge lidt på det og finde ud af, hvad... Men altså, jeg sidder jo med... på nuværende tidspunkt... lige knap average. Ja, 38 big blinds. Går selvfølgelig op i morgen. Men det er egentlig bare det samme spil, som jeg har spillet i dag. Det er meget at skubbe. Det er meget det spil, der foregår. Det er meget at skubbe på hinanden, og hvem kan vise størst muskler. Fordi der er ikke særlig meget flopspil. Det er der virkelig ikke. Så det er meget ud og nogle races og give på nakken og prøve at bygge det her image op, som jeg har blandt udlændinge. Desværre så heldig, at han har set mit interview, hvor jeg arbejder med spillere, er mere aggressiv, så han har lavet et par kald på mig i dag, som jeg ikke lige havde forventet. Men, ja. På en skala fra 1 til 10, så er dit samlede pokerliv. Hvor stor har den her dag været? 12. Det er helt fantastisk. Det er det, jeg har ventet på, det er at komme så langt ind i IPC. Tak for det.